Ja, det er det, jeg mener. Det er også. Nu er 23. Ja, det er... Jeg tror ikke, han når ikke finalen. Så kan jeg få det vist på sin film. Den har vi så. Jeg er færdig. Har du en gule på? Ja. Jeg havde 2. Jeg havde ikke 2. Hun gjorde faktisk også godt i anden kamp. Jeg forsøg på, at hun var en vild. Og hun tabte den kamp. Dommeren. Der gik bare totalt spørgsmål i de der dømme. Altså, det var jo nok, hun tabte ikke. Det blev bare alt for mange. Noget som ikke var det. Den her bænke sparer vi altså meget. Hvor skal du kæmpe her? 3. Nej, du står over på 3. Jeg lader min af! Mette er på 2. Signe er på 3. Fie på 3. Og Berthe på 3. Det er jo meget fint. Ja, de fleste er på. Godt det der! Det passer jo lige. Men han bliver færdig før noget som helst. Så er det Mette, og så kører vi alle sammen på samme bane. Så det går fint. Ja. Det er rigtig godt, for så kan Tina og jeg bare vokse sammen. Ja. Det er sikkert rundt, at han indgår sådan der. Hun synes ikke til at... Jeg lader min af! Hvad så, Mina? Du kan godt! Sidste runde! Godt det der! Ja. 124 af sidste kamp inden for. Og hvad havde 123? 123, ja. Så har, ja, 225, 324. Godt det der! Dejligt, at jeg har så set, at det var helt tydeligt, at det første er efter pausen. Der er jo altid mange stævner kæmpet lige sådan, bliver det klar lige efter pausen? Ja, helt klar, når der er pause. Og så du har første kamp efter pausen. Det er altså Sidste sekunder, ind! 2 gange dobbeltspark, eller 2 turns. Eller... 20 sekunder! Når de nye regler, så kan man jo hente det på et start. Ja, nu kan man så ikke.